Ja, og så skal vi over og se, hvad drengene har siddet og fundet på derovre i sengemiljøet. Hvad kunne I tænke jer at drikke, søde venner? Hvad siger herr Larsen? Jeg vil gerne bede om en pilsner. En pilsner? Kold. Jeg vil gerne bede om noget whisky. Whisky? Og en pilsner. Fakt. Og rødvin. Og rødvin. Altså to øl og en rødvin. Værsgo, herr Larsen. Og værsgo, herr Pold. Tak for det. De ældste for først. Og, og så kommer de små drenge her. Hvad er det nu? Hvad var navnet? Jeg bliver kaldt Ørva. Ørva og Fakt. Ja. Ja, sådan. Så hygger vi os her. Lidt. Jeg tager bare en ganske almindelig dansk vand, hvis det ikke gør noget. Du er også sund. Mm. Ja. Men jeg er nødt til at ligesom pleje mit image over for seerne, så de ikke tror, jeg er en drukken bold. Det er du ikke. Nej, det kan du bevidne. Ja. Giv mig, der er jo ikke så mange kendte, rigtig verdens dansk kendte i Danmark. Der er dronningen, og så er der Bamse og Kylling, og Olfert Fischer, og så er der dig. Og dig. Nej. Og alle de andre. Nej. Og Tænk på befolkningen, den er efterhånden kendt i hele verden. Ja, det er rigtigt nok, de er ved at liste sig ind. Nu kan du se alle dem, der sidder her i dag. En kendt befolkning. En kendt befolkning. Men derfor vil jeg alligevel gerne spørge dig, har du ikke fået ny frisyre? Jo, ligesom dig. Ja, det er jeg. Vi skulle matche, morgeri. Yes. Men ved du hvad? Nu lærte jeg sidst, at der er et ord, der hedder trendsetter, og det betyder ikke bogtrykker i trend. Du kan alt sådan noget. Jamen, det er det. Ja, ja. Og så er det, jeg vil spørge, er du ikke en slags trendsetter? Nej. Er du ikke? Nej. Jeg synes altid, hver gang du begynder at gå med seler, så går de med seler, så går du med kasket, så går du... Og så, altså, jeg synes, de andre gør ligesom dig. Nej, det synes jeg ikke. Synes du ikke? Nej. Heldigvis. Nå, okay, så det generer dig ikke? Jeg vil gerne have det for mig selv. Ja, det kan jeg nemlig godt forstå. Mm. Men det har du jo også, fordi du er jo en personlighed, ikke? Det er ikke? Du også. Ja, skal vi blive med det? Vi sidder sådan her og roser hinanden, og sådan hygger vi os, ikke? Ja, ja. Jo, du har sagt ja til at komme her ind til min seng. Jeg kan ikke sige nej til dig. Nej, det er nemlig det, du ikke kan. Jeg hænger. Men kan du sige nej til mig? Jeg ved du ikke, ved godt, vi skal ud. Du ved godt, vi skal ud i marts, ikke? Du ved godt, vi skal ud i marts, og der er ikke nogen bøjler, ikke? Jeg har hørt nogle planer om det her vinter. Hvordan skal vi klare os uden dig? Jeg har ikke sagt ja til noget. Du var med i Himmelblå. Ja, jeg var med. Du var grund til succesen. Ja, nej, det er det. Det var den. Helga, det var dig. Nej, hvor er det underhardt. Det var dig, Helga. Nej. Jo, det var dig. Larsen, vil du ikke med? Jamen, jeg kan ikke sige besked endnu. Nej. Jeg bliver nødt til lige at have lidt betænkningstid, for der er jo et eller andet, man det er også en kvindelig ting at betænke. Man ved jo ikke, om Fellini kommer. Skal ikke sige ja med det samme. Nej. Sig mig engang, er det dit nye band, Bellamy? Det er der. Ja, det er der, der sidder der. De tre små grise og ulven. Der. Altså, mine damer og herrer, en adelsmand Henning Pold, ikke? Ja, og, Henning Pold. Og den unge mand her, den næst yngste, som har været på Berkeley. Rejs dig lige op, så de kan se dig. Sådan. Også dig, Paul, lige op med dig. Det vil han ikke, ja. Og så er der det nye medlem, som vi har fundet på gaden, mens han rent har malet graffiti og sådan noget. Ørva. Op og stå. Og det er så nu Bellamy. Altså det nye Bellamy, ikke? Ja, det vil de hedde. Ved de det? Jeg har foreslået Jensen, Petersen og Hansen, eller Bellabio, eller sådan noget. Det er også for langt. Det går ikke. Det vil de ikke hedde. Det går ikke. De vil hedde Bellamy. Men de numre, I spiller her i dag, det er helt splinter nye numre, ikke? Altså, vi går jo altid og laver numre. Nå, ja. Ja, ja. Ja. Og så spiller vi dem, og så nogle af dem, de ryger af igen, og nogle af dem, de kommer på vinyl, ikke? Jo, men er de her numre, er de kommet på vinyl? Nej. Nej. Så det er altså virkelig uopførelser, vi har med at gøre. Helga? Ja. Jo. Jeg vil gerne spørge dig, Kim. Hvad kræver du af en tekst, før du synes, nu er den der? Nu sidder den lige i skabet, sådan skal den være. Det er svært at sige. Jo, altså, jeg vil sige det på den måde, at hvis den kan sige det, som ikke kan siges. Ikke? Ja. Det er jo altid på ens største ambition, ikke? Jo. At sige det, der ikke kan siges, ikke? Jo. Altså, og det er jo ikke altid, det er sådan. Tag hul på et tabuemne på en eller anden måde, eller? Nej, ikke noget tabuemne. Ikke på den måde. Det er ikke noget, som ikke kan siges fra politikerne. Nej. Det, som ikke kan siges, ikke? Ja. Hvordan beskriver du evigheden, eller dine tanker om den? Hvordan beskriver du, ja, hvad som helst, altså, ikke? Ja. Ting, som du ikke kan udtrykke ellers. Hvordan får du det ind i? Hvordan kan du beskrive tomheden, når der ingenting er, ikke? Jo. Ja. Og så sagt på en sådan med meget få ord, og så er det alligevel forstås af alle lige med samme, ikke? Jo. Det er dejligt, hvis det kan forstås af alle med det samme. Og det er endnu bedre, hvis det undergår forandringer gennem tiden. Ja. Så det bliver ved med at være nyt. Også men det er meget, det, ja, nemlig, men ja. Det er meget få sange, det er sådan med.
Ja. Hvad for nogle sange af dine kan du bedst selv lide? Det vil jeg ikke sige. Skal jeg så sige, hvad for en jeg bedst kan lide? Nej, det skal du ikke. Det skal du ikke. Jeg kan godt lide den der kvinde min. Ja, ja, altså, det er der med mange, der kan. Du er min himmel. Du, ej, ved du hvad? Helt alvorligt. Hvordan har du det med pressen? Altså, hvordan synes du, de har behandlet dig? Hvordan de har behandlet mig? Ja. De er behandlet mig pragtfuldt. Ja. Det har de. Ja. Altså, jeg mener, først har de promoveret mig, og så har de givet mig nogen betydning. Sådan skal det jo. Det er altså sådan, man kan regne med, de gør. Sådan skal det jo være. Ja, ja. Ja, ja. Så du er ikke irriteret på anmelderen og alt det der, ligesom, jo, hver gang du har lavet? Jo, en gang imellem, men altså, så er det kun kort tid ad gangen, ikke? Altså, jeg er ikke irriteret på dem over længere tid. Nej. Men jeg kan blive forarvet på dem, ja, over, at de fylder folk med så meget skidt, ikke? Ikke om mig specielt, men om hvad som helst, ikke? Jo, det giver. Altså, jeg blev forarvet forleden dag, da krigen den brød ud af Ekstrabladet, de har ryddet hele forsiden med typer så store. Det forarver mig. Ja. Og de vil også glade for, de vil gerne have, at jeg bliver farvet, og det bliver jeg. Det er hermed sagt. Dybt farvet. Godt. Ja. Hvordan synes du, de skulle have... Hvordan skulle de have lanceret den, synes du? Det ved jeg ikke. Jeg er ikke pressemand. Nej, men altså, det skal ikke sådan... Måske mere smagfuldt i forhold til emnets alvorlighed. Ja, det vil jeg give dig helt ret. Ja, jo. Der er masser af unge mennesker der har lavet af livet. Altså, det synes jeg ikke, man kan slå op på den måde. Det synes jeg ikke. Nej. Hvordan er han som arbejdsgiver? Det skal I ikke svare. Ørvæske. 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 Sig et eller andet. Han er fin nok. Han er fin nok? Ja, ja. Og gør du alt, hvad han... Han er kun 14 dage. Ja, det er det. Det er jo, hvor gammel er du? Jeg er 23. Ja, det er en ganske god mand. En vidende mand også. Altså, ja. Hækker du sagde. Ja, jeg sagde. Jeg har ikke tilladet mig. Vi har også en hel del af den slags over i bandet. Ja, det har vi. Det kan være, at du kunne tænke dig et job derovre. Nej, det er det. Det. Ej, det skal jeg ikke svare på. Der er frihed der. Nå, okay. Ja, ja. Nå, men jeg tænkte, om det er fordi, du er talentspejder, eller fordi, når du har sådan nogle unge med, så er det fordi, de gør, hvad du siger, de skal gøre. Den forstod jeg. Altså, jo, hvorfor fordi... klapper de? Ja, jeg ved har ikke. Jeg tror sgu, de har anelser. Altså, det er sådan, de hemmelige tror, det ved jeg godt, det er, at jeg er en despot, ikke? Ja. Og det er jeg også for 50% vedkommende. Altså, jeg holder også så meget af frihed, også for andre mennesker, så jeg ikke er 100% despot. Men despot, det er jeg. Ja. Du kan bare spørge Ole Frø. Jeg har spurgt Ole Frø. Ja. Sig mig en gang, er der ellers noget, du vil vide? Ikke noget, vi skal tale om her. Nej, det gemmer vi til... En anden hvis... marts. Så... Gør der roligt. Og så vil jeg gerne... Vi skal lave en marts. Jamen, det fortæller vi jer bagefter. I var små til at høre det her, folks. Nu vil jeg bede de tre små grise om at rejse sig og gå ind og tage instrumenterne. Og nu skal I altså til at spille, for I skal jo ikke sidde her og drive den af, ja, hele dagen. Vi vil gerne spille en sang, som Jakob Haugaard har lavet. Ja. Han har lavet teksten. Jeg mødte ham på et listigt sted. Og jeg synes, jeg tror, han var pænt op at køre. Ja. Han var i hvert fald meget humoristisk og fanden i voldsk. Og så fulgte han efter mig ud på toilettet og sagde, du skal lige høre den her. Og så begyndte han at deklamere. Jeg sagde, nu oplever mig lige strændt i fred og sådan noget. Men han blev ved, og lige pludselig så begyndte han at dages for mig. Ikke? Og så... Den vil vi gerne spille. Nå, det er sådan, I finder frem til jeres tekster på toiletterne. Okay, den glæder vi os til at høre. Værsgo, gå til instrumentalierne. Jo, og så er det tid til reklamer. Mellem huse og træer, der boede der en dreng, der hed Ole. Han gik rundt i barter, han kunne slet ikke lade være, men han kunne godt lade være at gå i skole. Oles far og mor, de kunne slet ikke forstå, at sønnen han gik rundt uden sko på. Var lukket inde.
skoene var lukket inde. Før skoene var lukket. Før skoene var lukket. Før skoene var lukket inde. Go. Så hård og så streng. Ole han blev tvunget i fodtøj. Han blev så dårlig at han måtte i seng. Og den stakkels lille møgdreng, på grund af disco var han død af nær. Han talte så ingen kunne forstå ham. Forældrene de lovede at de nok skulle lade være at tvinge. Let's go party, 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 let's go